Velkommen ved det grønne bord. Vi skal til mundtlig eksamen. Hej, jeg hedder Marius, og jeg skal til eksamen i religion på C-niveau. Vi har fået lov til at overvære hele forløbet som fluen på væggen. Optagelserne er autentiske og uredigerede, så der vil være både gode og dårlige episoder, som du kan lære af, når du selv sidder ved det grønne bord. Altså, Koranen er jo vigtig, fordi det er jo den, mange muslimer de ligesom bruger til ligesom at finde deres vej. Lidt ligesom, at der er sharia, og der er fiqh, og der er alle de her andre. Ja. Så er det ligesom den her måde, man ligesom finder de her love, eller den måde, man ligesom knytter sig til. Ja. Og det er også her, at man finder, hvis ikke Allah, men så Muhammeds, islam. Den måde, at de levede islam på, og den måde, at de så islam på. Ja. Muslimer eller konvertitter som hende har de større muligheder eller mindre muligheder i dag for sådan at kunne vælge deres egen tro? Eller? Altså, der er jo helt klart blevet bedre muligheder for det i dag, end der var dengang, eller for længere tid tilbage, fordi at det er også klart at kigge på, når man kigger på Koranen, som er rigtig gammel, så er det jo, kan man se, at der var slet ikke de samme muligheder for at være muslim i islam dengang, end der er nu, hvor man ligesom stadig kan få lov til at gå i moské, men at man kan gøre det på sin egen måde, og man kan lave de her nye former for tro og former for syn på, hvordan man skal opføre sig. Der er nogle ting, han skal have hjælp med. Vi får ekstraordinært lov til at overvære lærer og censors votering. Læg godt mærke til, hvad de lægger vægt på. Også det kan du bruge, når det bliver din tur. Men jeg synes godt, han kan tale med på det, når vi så hjælper ham. Og han laver faktisk også selv nogle relevante tekstnedslag i begge tekster. For at få mest muligt ud af programmet, skal du selv være aktiv. Inden du ser eksamenssituationen, er det vigtigt, at du selv forbereder dig, som om det er dig, der skal op. Og det er vigtigt, at I først ser voteringen, når I har diskuteret præstationen.